Dybt inde i den australske vildmark dukker en ny helt op. En usædvanlig en af slagsen. Eller sådan da. Navnet er Blinky Bill. Jeg er lidt af en legende. Måske har du hørt om mig? Nix. Nå, men tro mig. Hvis der kommer en bandit, får han mit berømte vingespark lige i smasken. Ja! Blinky er en eventyr. Jeg bliver nødt til at finde min far. Han tog ud for at finde de hvide dragers hav, men han kom aldrig tilbage. Jeg finder de der hvide øjler. Stol på mig. Jeg er Jacko, og jeg er Sayo. Bip, bip, bip. Blinky er på mission. Er det første gang, du rider på en emu? Det er okay. Du skal ikke gå i panik. Jeg holder næbet højt for din skyld. Jeg svinger hed. Jeg svinger din. Jeg svinger hed. Ups. Undskyld, sød. Blinky er frygtløs. Det her er Blinky Bill. Den vildeste, sejeste eventyr i hele vildmarken. Jeg forvandler dig til et kludetæppe. Blinky giver aldrig op. Der er kun ørken derude. Det er bare en myte. Er du sikker på det her, Blinky? Min far er i live, og jeg skal nok finde ham. Hold fast! Jeg giver ikke op. Blinky Bill, Herr Claude, Beryl, Wumbo, Nutsy, Blinkys far, Blinkys mor, Cranky og Jacko. Lad os så få gang i festen! En ny eventyr er på vej. Se mig lige! Hey, hey! Vent på mig! Hey, jeg tager med jer! Jeg kan underholde jer. Jeg er faktisk ret sjov, I ved det. Kommer snart. Jeg får jer til at grine. Jeg kan turen sjov. I bliver ikke træt af mig. Det lover jeg. Jeg lover at holde jer op. Hæng ud med slænget.